er sommer, solen skinner, vi skal ud og fyre den af. Men der er noget, der ikke spiller, det er en lidt mærkelig dag. Føler du dig lidt alene, føler du dig udenfor? Så husk på, at Gud er med dig, lige meget hvor du går. For når livet det snor, og der er intet, der dur, og du går rundt helt for dig selv. Om du er høj eller lav, stor eller lille, er der noget, vi vil fortælle. Vi er på livets karussel. Vi kan alle være med, til min hånd er kommet sted. Vi er på livets karussel. Drejer rundt og synger med, vi er fyldt med kærlighed, ja. Yeah. Vi kan alle være med, til min hånd er kommet sted. Drejer rundt og synger med, vi er fyldt med kærlighed, ja. Yeah. Har du noget tungt i tasken, er den svær at løfte selv? Så kan du altid spørge en ven, om de vil hjælpe med at bære den. For når livet det snor, og der er intet, der dur, og du går rundt helt for dig selv. Om du er høj eller lav, stor eller lille, er der noget, vi vil fortælle. Vi er på livets karussel. Vi kan alle være med, til min hånd er kommet sted. Vi er på livets karussel. Drejer rundt og synger med, vi er fyldt med kærlighed, ja. Yeah. Vi kan alle være med, til min hånd er kommet sted. Drejer rundt og synger med, vi er fyldt med kærlighed, ja. Yeah. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1
Ah!
Har du set min computer? Desværre. Nej. Nej. Har du set min telefon? Nej, det har jeg ikke. Har du måske set mine penge? Nej. Jeg kan altså slet ikke finde min PC. Altså, jeg har ikke kunnet finde min telefon siden i morges. Okay, nu bliver det mærkeligt, men jeg har en 100 kroner sad i min lomme. Og nu er den bare væk. What? Jeg kan ikke finde mit ur. Nej. Dit ur? Mærkeligt. Bare væk. Okay, hvad er det, som sker? Hey, hey!
Hej, Inget. Hej, Flemming. Så opbrændt endnu en dag. Ja, ja det gør den. Hvad laver du? Jeg er leder, vel, tror jeg. Ja, jeg er leder. Det er løgn. Nej, det er ikke løgn. Efter hvad? Mit ur. Jeg ved ikke. De andre fra karusellen løb også febrilsk rundt efter noget, de havde mistet. Jamen, det... Skal jeg hjælpe dig? Ja, det må du gerne. Hvordan ser det ud? Det er lidt sølv og sort, tror jeg. Sølv og sort? Ja. Tror du? Mm, det kan være, at det ligger her. Nej. Ej, så sølv? Ja. Og sort? Ja, det tror jeg. Ingrid? Ja? Kan du holde på en hemmelighed? Ja, det kan jeg godt. Jeg ved, hvor dit ur er. Gør du det? Hvor er det henne? Det er på din arm. Altså, Flemming, der er ikke noget på min arm. Ikke den højre arm. Ingrid, man har et ur på sin venstre arm. Altså, den her. Må jeg lige prøve at se din højre arm igen? Det må du gerne. Og den venstre. Og den højre og den venstre samtidig. Den er bare væk, eller? Altså, den er bare pist væk. Ja, her. Ja. Eller, altså, den er måske ikke helt væk. Altså, den er faktisk her. Der var den. Den er her. Ingrid, det vidste jeg godt. Gjorde du? Nå. Men du drillede mig. Ej, kun en lille smule, ikke? En lille smule. Ja, en lille smule. Skal vi lege? Det kan vi godt. Du er. Okay. Nej. Du er. Drillede du også de andre? Ej, du er. Nej, det var kun en lille smule. Taget. En lille smule. Ja. Altså, meget lidt, ikke? Meget lille smule. Ja, så en lille smule. En mellem lille smule. Nej, det var. Okay, jeg drillede dem. Ja, jeg drillede dem, men. Ja, ja, okay. Det må man heller ikke. Så du ved, hvor deres ting er? Nej, altså, nej, det er jo... Du ved, eller hvor måske, de er en lille... eller, det gør jeg. Og ja, det gør jeg vel. Ja. Ja. Ja! Kom. Ja. Vi fortæller dem det. Nej, Flemming, det kan vi ikke. Nej. Fordi så går det galt, og så tilgiver de mig aldrig. Og så, selvfølgelig tilgiver de dig, Ingrid. Hvad? Hvorfor? Tror du virkelig, de er så dårlige venner, at de ikke vil tilgive dig? Nej, de er jo ikke dårlige venner. De er jo mine venner. De er mine bedste venner. Men når de først finder ud, at jeg har taget deres ting, så vil de aldrig være mine venner. Og så vil jeg bare være alene, og så er jeg bare alene i verden. Ingrid, de skal nok tilgive dig. Spørgsmålet er... Det tror jeg altså ikke. Ej, det, kan du tilgive mig? Hvorfor? Det kan jeg godt, men hvad skulle jeg tilgive dig for? Jeg har slet ikke nogen bygningsfejl. Ej, Flemming! Hej, venner. Hej. Hvad, har I fundet jeres ting? Nej. Det er også nej. Det... Har du fundet dit ur? Ja, det fandt jeg. Det var så... Det var så... Det er godt. Hvor har du fundet det? Det lå... Det fandt jeg bare. Ja. Vi skal lede videre om det. Ja, det... Okay, venner. Jeg ved måske godt, hvor jeres ting er.
Det er fordi, det er mig, der har taget jeres ting. Og det må jeg også virkelig undskylde, og jeg forstår godt, at I ikke vil være mine venner. Ja. Selvfølgelig vil vi gerne være dine venner. Ja. Vi tilgiver dig det. Vil det? Ja, selvfølgelig vil det. Hej alle sammen! Hvor var det bare godt, at Ingrid hun blev tilgivet. Synes du ikke også, Lea? Jo, det synes jeg virkelig. Ja. Og i dag der skal vi lave sådan nogle her flotte bræt. Og man kan jo for eksempel lave et kors, som var her, Jesus viste, at han havde tilgivet os. Så kom med og se, hvordan man laver sådan nogle her. Ja, kom. Hej, velkommen tilbage. Til det her projekt skal vi bruge et bræt, en hammer, nogle søm, papir og garn, en blyant og tape. Vi starter med at tegne den figur, vi vil have lavet på et papir. Så i dette tilfælde er det et hjerte. Dernæst taper vi det fast på brættet. Og så bagefter så skal vi til at banke vores søm i oven i stregerne. Og hvis det er for svært, så kan man måske få et forælder til at hjælpe med det. Men det er vigtigt, at man banker sømmen i alle hjørner og buer. Og når du er færdig med det, så fjerner du papiret. Det næste vi gør, er at vi så tager vores garn og binder det om et søm. Så binder vi en lille knude, så det bliver nemmere at vikle garnet rundt. Men ja, så ellers starter vi bare med at vikle vores garn rundt om sømmene. Og man kan vælge forskellige farver garn eller slags garn, for at lige få et andet look. Til sidst så skal vi bare binde en lille knude og klippe det overskydende garn af. Og så, tada, så har vi lavet vores kunst, som er klar til at hænge op på væggen eller bare ligge på et bord. Ej, er det ikke bare blevet nogle fine brætte, den Lea? Jeg synes, de er virkelig flotte. De er så flotte. Mm-hmm. Og du kan jo lave lige præcis, hvad du har lyst til alle mulige andre figurer, end hvad vi havde, og hænge dem op, eller give det til nogen, som du kender. Ja, vi har bare elsket at lave kræer med jer. Det har været så hyggeligt. Mm-hmm. Men I må bare have en mega god sommer. Hej! Hej! Det var alt fra kagerne den her gang. Håber at se jer til guf næste år. Husk solcreme. Og det gode humør. Hej! Drejer rundt og synger med, vi er fyldt med kærlighed, yeah. Vi kan alle være med, tag min hånd og kom afsted. Drejer rundt og synger med.